Hey, Thomas han spørger, om jeg har fået nogle gode julegaver. Ja, det har jeg. Jeg har fået noget bestik. Eller det har vi fået. Og så har vi fået sådan en urtepotte skjuler. Noget rigtig, rigtig, rigtig fint en. Så har vi fået penge, og vi har fået gavekort, og vi har fået julepynt. Og vi har fået, hvad har vi mere fået? Vi har fået deodoranter og parfumer og... Jeg har fået en DVD. Vampire Diaries sæson 3. Eller box 3, kald det hvad I vil. Hvad pokker har jeg mere fået? Så har vi fået et gavekort til Ræ Park, som vi skal bruge sammen med min familie en gang i det nye år. Og så har jeg fået et armbånd af min svigermutti. Yeah. Hvad har jeg mere fået? Så har jeg fået en ring af Martin. Yeah. Jo, og så har vi fået sådan en salt og peberkværn. Sådan 2 i 1. Den er helt vildt nice. What more? Yeah. Det var vist det. Hey.